Velkommen til Synshandicappedes teknik, tips, hjælp og anvendelser. I dette tip i dag vil jeg vise dig, hvordan du får din iPhone automatisk til at aktivere energibesparende funktion, når du tilslutter strøm til din iPhone. Det er selvfølgelig praktisk i forhold til, når vi skal have hurtig power på telefonen, og den sørger selvfølgelig også selv for at deaktivere energibesparende funktion, der nu rammer 80%. Det vi skal først ind i appen genveje. Genveje. Handlinger tilgængelige. Her dobbelttapper vi på den. Genveje. Og nede på den, der skal vi så finde automatisering. Vanelinje. Automatisering. Tabulator. 2 af 3. Her dobbelttapper vi på den for åben. Når vi nu er herinde, så kan vi lige se den ene automatisering, jeg lige har. Når batteriniveauet er under 30%, indstil energibesparende funktion. Så lige nu, når batteriet rammer 30%, så aktiverer den energibesparende funktion. Det er jo selvfølgelig en optagelse, jeg har lavet tidligere, så den linker jeg til i kommentaren under denne video. Nu skal vi så oprette automatisering. Sæt. Opret automatisering. Knap. Her skal vi finde opret automatisering, så her dobbelttapper vi på den. Annullere. Knap. Vi skal så hen til den, der hedder opret personlig automatisering her. Ny opret en automatisering. Opret personlig automatisering. Knap. Den har vi her, så her dobbelttapper vi på den. Tæt på døgnet. F. Nu skal vi så ned i bunden. 8.00 hver dag. Knap. Nede i bunden, der er der en, der hedder opladning. Oplader. F. X. Når min iPhone sluttes til strømforsyningen. Knap. Og den dobbelttapper vi på for at vælge. Hvornår? Nu skal vi så vælge her, om det er, når vi tilslutter den til strømkilden, eller når vi afmonterer den fra strømkilden. Oplader. Valgt. Er tilsluttet. Og som standard er den valgt til, at den er tilsluttet, så det er, når vi lægger den til strøm. Er afbrudt. Knap. Så vi skal i toppen igen. Ny automatisering. Knappen tilbage. Ny automatisering. Næste. Og tryk næste. Næste. Søg efter apps og handlinger. Søg. Nu skal vi så søge efter apps og handlinger. Her skal vi trykke på søgefeltet. Søgefelt. Og skriv energi. Stort V. Stort E. N. E. R. D. I. Og så vil der komme en handling her. Handlinger. Overskrift. Der hedder indstil energibesparende funktion. Lad os se, når jeg flytter fokus mod højre. Indstil energibesparende funktion. Knap. Overskrift. Da den dobbelt tapper vi på for at vælge. Ny automatisering. Knappen tilbage. Og så skal vi bare flytte fokus mod højre to gange. Handlinger. Næste. Knap. Næste. Tryk næste. Knappen tilbage. Nu kommer vi ind i en menu, hvor vi kan se, hvad der sker med den her automatisering. Ny automatisering. Overskrift. OK. Knap. Hvornår? Hvornår skal den her automatisering ske, får vi at vide her? Når Flemmys iPhone sluttes til strømforsyningen. Godt, så når min iPhone sluttes til strømforsyningen, skal der ske hvad? Udfør. Så får vi at vide, den udfører hvad? Indstil energibesparende funktion. Og det er selvfølgelig rigtigt, alt det her, vi har. Det betyder, at vi har sat det her korrekt op, men... Spørg inden afvikling. Skift tast til. Lige nu får vi så en notifikation, som vi skal ind og trykke på, og så trykke OK til, at den her automatisering skal ske. Og det er vi ikke interesseret i, så her skal vi lige dobbelttappe. Advarsel. Spørg ikke før afvikling. Og så får vi menu om en advarsel. Det er bare lige for at sikre os, at er det rigtigt, vi gerne vil slå det her fra? Og her skal vi hen på. Når denne automatisering udløses, udføres handlinger på dine vegne uden at spørge dig først. Og det er det, vi ønsker, så vi skal hen på spørg ikke. Annullere. Knap. Spørg ikke. Knap. Og dobbelttap for at vælge det her. Spørg inden afvikling. Skift tast. Fra. Og nu den spørger ikke inden afvikling slået fra. Så nu flytter vi til toppen. Knappen tilbage. Ny automatisering. Overskrift. OK. Knap. Og trykker OK. Automatisering. Overskrift. Nu har vi to automatiseringer herinde. Nu kan vi lige høre den, jeg lige har lavet. Når Flemmys iPhone sluttes til strømforsyningen, indstil energibesparende funktion. Knap. Og når den siger det her med, at når din iPhone er sluttet til strøm, og så at energibesparende funktion slås til, så er den indstillet rigtigt. Lige nu, der kan vi høre heroppe. Tilføj. Knap. 67% batterispænding. Oplader ikke. Emne på status. Lige på hytten. Det betyder, at vi kan lige nu høre, at når jeg slutter til strøm, det gør jeg nu på min MagSafe-oplader her, nu. Flemmys iPhone ikke tilsluttet strømforsyning. Afvikler din automatisering. 67% batterispænding. Energibesparende funktion. Emne på statuslinje. Så fik vi lige en notifikation, og nu er energibesparende funktion slået til, mens jeg lader. Og det er en rigtig, rigtig praktisk funktion, det her. Jeg håber, du kunne lide dette tip. Giv den gerne et like, hvis det er tilfældet. Ellers så har jeg ikke så meget andet end at sige, hæng på, til vi ses i næste optagelse. Peace.